De fleste danske børn går i dagtilbud og skole fra vuggestue til studenterhue. 18 år, 5 dage om ugen, alle de bedste vågne timer. Det er her, børnene lærer de vigtigste ting i livet, for et barn skal lære et stort pensum, men det skal først og fremmest lære at blive menneske. Gennem de næste 90 minutter skal vi møde en række normale danske børn. Fra Carla, der knap kan kravle, til Jonathan, der skal stå på egne ben. Vi skal følge barnet på 18 års rejse. Vi skal opleve kampen for at lykkes i en verden væk fra mor og far, og det er ikke altid nemt. Vi ved, at mange børn falder uden for det danske fællesskab. Men det behøver ikke at være sådan, lyder det fra en række ledende forskere. Vi har spurgt forskerne, hvordan vi gør det bedste for vores børn. Har de det godt? Lærer de noget? Og det er ikke i virkeligheden to sider af samme sag. Carla fylder snart et år. Hun er vant til at være hjemme. Hendes liv har indtil nu handlet om at lære sig selv og sin familie at kende og at skabe mening ud af alt det, hun udforsker. Men lige om lidt venter et brat skift, som vil forandre hendes verden for altid. Hun skal begynde i vuggestuen, langt væk fra hjemmets trygge og velkendte rammer. Her skal hun lære at overleve og klare sig i et fremmed univers. Og det er en læring, der har stor betydning for, om hun får succes i livet. Det er en af Carlas første dage i vuggestuen Gnisten. Vi er vant til far. Velkommen. Farvel. Og det er første gang nogensinde, Carla skal undvære mor og far i så lang tid, i helt fremmede omgivelser og i fremmede arme. Velkommen. Hvad må hun tænker bag det tilsyneladende rolige blik? Penelope Leach, psykolog og anerkendt forsker inden for børns udvikling, har et bud. I can't describe the child's inner landscape, and I'm glad I can't, because I think it must be very, very threatening. What we know the child has got to cope with is complete confusion, because she doesn't yet understand the key things about being left. She doesn't understand that daddy will come back. She doesn't understand when daddy will come back. She doesn't understand any explanation that she's been given about why she's here, and she doesn't understand who these other children or this other caring person are. So she's completely at sea, and I think it is better to assume she's terrified, whether it's obvious or not. Penelope Leach har gennem mere end 50 år været en populær ophavskvinde til bøger og tv-programmer om børn. I de seneste år har hun især forsket i dagtilbudenes betydning for børns trivsel og læring. I think research suggests very much in how hard hit they are by this transition. I don't believe any child is not hit by it. And the parents who say he loved it from the first day, I look at them a bit like this, you know, kind of over my spectacles, wondering if that's quite the case. And I say this because sometimes a child will distract herself and it looks as if she's okay. And I think the crucial thing is to say to yourself, would you be okay if you were this child? And the answer is no. Selv erfarne vuggestuebørn som William her, Carlas nye stuekammerat, kan stadig opleve afskeden med mor lige så voldsomt, som var det første gang. Det skal jeg bare gå. Nu har det også været weekend. Det skal jeg med. Ja. Jo, vi er. Au, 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 ikke hård.
Så. Vi ses i eftermiddag, ved du. Vink til mor, skat. Der er ingen vej tilbage. Mor er gået. Nu starter processen med at skabe tryghed. Her spiller pædagogen, som har taget imod William, en vigtig rolle. If you put a small child into a group and go away just like that, that child drowns, emotionally drowns. The other person that they've got to know and learn to trust is a life raft that they can float on until the known person comes back again. Alenetid med Mads og hans bil er nyt og spændende, men for Carla spiller en konstant og nærværende voksen endnu den vigtigste rolle for, at hun bliver fortrolig med vuggestuen og kan indgå i gode sociale relationer. Evidence is that changes of care provider are extremely important, often traumatic, always stressful. And that children who've had consistent care, both by the same provider within a setting and by their parents not moving them around all the time, do very much better on all measures of happiness, well-being, success than children who haven't. So a big share of an adult, a consistent adult, planned activities. Those are the absolutely crucial things, I think. Goddag, Carla. Forskningen viser, at barnet aktivt skaber sin egen læring. Carla bevæger konstant hoved, øjne og krop for at se verden fra skiftende vinkler og dermed kunne forstå den. Ved hjælp af vores egne handlinger skaber vi mennesker altså mønstre og dermed mening i tilværelsen. Det er læring, og god læring kommer, når vi lærer det, vi skal bruge i livet. Undervisningen derimod er planlagte og styrede aktiviteter, som støtter god læring i bestemte retninger. Det kommer senere. Tager du den, Anja? Carla så med den. Kom du her, Carla. Skal du ud og sove? Dette er ikke bare et blæskift, men en gensidig social læringsproces. Tine opfylder Carlas behov for en ren numse, men bruger også situationen til at lave sjov. Carla lærer, at Tine er hendes hjælper, og at hun er rar at være sammen og grine med. Og Tine lærer noget om, hvordan Carlas temperament er. Med den fælles pluderen og leg med uroen, deler de en oplevelse, som danner grundlag for, at de kan fungere sammen, og at Carla gradvis kan få alle de kundskaber og færdigheder, som skal gøre hende til et selvstændigt menneske. Med Tine på sidelinjen har Carla en sikker bastion inden for rækkevidde i en ellers larmende og kaotisk situation. Frokosten. Gennem måltidets mange ritualer og små spil lærer Carla det vigtigste, et menneske skal lære. Hvordan klarer jeg mig i den her verden, og hvem kan jeg stole på? Hvis det går godt, vil hun få mod og energi til at lære at begå sig. Hvis det går skidt, risikerer hun at lære, at hun ikke rigtig hører til her. Impulserne og indtrykkene er overvældende, men Tine formår med få midler at skabe en smule fokus og ro,
Sammen bruger de måltid til at lege. Probably very good quality daycare is better than very boring, unstimulating, lonely home care. There's quite a lot of evidence that while it may be lovely to be looked after by a granny, grandparents don't always actually plan what they're going to do day by day and week by week, and therefore you can end up with too much TV or maybe even too high a proportion of stories read aloud to time spent running in a field. So enough planning to make sure that a wide range of stimulation is offered. Forskere peger på, at vi bør styrke den sociale læring blandt børnene og mellem voksen og barn. Det vil nemlig, mener forskerne, give bedre grundlag for alt slags læring. Senere vil Carla sikkert få at vide, at det er forbudt at putte mad i mælken, men lige nu rækker Tine glasset frem, så Carla kan udforske dette lille hjørne af den nye verden, som vuggestuen udgør. Og i deres indforståede fælles leg bygger de videre på et spirende tillidsforhold. Vuggestuen er Carlas første skridt på vejen i et langt liv i dagtilbud og skole. Det står allerede her klart, hvilke to behov barnet skal have dækket for, at det kan klare de udfordringer, der venter forude. Barnet skal støttes, og barnet skal udfordres. Barn er blevet 4 år, og hun hedder Agnes. Børnehaven Gnisten i Søborg er velkendt. Skovhytten er deres hjemmebane hver 5. uge, og bedsteveninden Chili betyder alt. Men der er meget at lære om venskaber og anstændig opførsel, for at man kan være med. Børnehavelivet er fuld af nye regler, og mange af dem er uskrevne, og de kan være den største udfordring at forstå for børn. Some of the vital lessons for that 2.5 to 5-year-old age group are about how to be socially acceptable, how to make friends, how to live with other children, how to resolve differences without resorting to blows. Thank you.
Karla, skal du ikke have noget frugt? Hvad siger du? Chili og tavle. Hvad er hun? Chili og tavle. Hvorfor? Fordi hun griner af mig. Men så kan jeg sige til hende, du ikke kan lide det. Men du bliver nødt til at fortælle hende det. Jeg siger det hele tiden. Så kan jeg sige det, mens jeg hører på det. Chili, du skal lige vente om. Agnes vil godt fortælle dig noget. Men man får blæk. Jo. Nej. Jo, men mor. Så fortæl hende, hvorfor du synes... Vi ikke bare lige være stille, for lige vi har fundet ud af noget her. Så fortæl hende, hvorfor du synes, hun er tavlig. Det er fordi, hun griner af mig. Det synes Agnes. Men det gør jeg ikke. Ja, okay. Så hun har ikke gjort det for at grine af dig? Du har bare synes det. Men Chili synes ikke, hun har grinet af dig. Jeg synes, for at være sød på hende. Jeg vil det. Hvad siger du til det, Agnes? Det. Det kan du ikke bruge til noget? Synes du ikke, det er rigtigt? Jeg synes, det er... Nej, hold fingrene på fadet. Ved du hvad? Jeg synes faktisk, at det er rigtig godt, at hun siger til dig, hun har ikke grinet af dig. Men hun har grinet for at være sød ved dig. Men det synes du ikke, det kan jeg godt se på dig. Men jeg kan ikke gøre ret meget andet. Lige nu der er I ikke ret enige om, hvad det er, der er sket, kan jeg. Eller se retter. Så nu synes jeg, du skulle sætte dig op, og så kan I se, om I kan blive gode venner igen. So it's clearly terribly important that we teach children how to behave in a socially acceptable way, in a way that will make them socially acceptable to other children and other adults. And we need to be aware of how important that is to all the children in the group. I 5-årsalderen skal børnene lære at forhandle og finde deres plads i hierarkiet. Hvordan finder Mille og Olivia ud af at bygge et fællesskab og samtidig få deres egen vilje? Kan de selv finde ud af det? Skal lave en flyver. Skal lave en flyver, forstå? Olivia, det var faktisk ikke sådan, vi antagede det engang. Han vil hænge. Mille, nej! Så bliver det ikke en flyver, men sådan gør jeg. Du bliver sådan. Du bliver sådan, om det ikke er en flyver. Og Mille, sådan laver man sådan, at det ikke flyver med en så mange flyver. Sådan her, mens jeg vil med. Skal jeg lige vise dig? Men du må ikke vælte alle de der kasser. Jo, jeg lå på min egen flyver. Men så hjælp mig dog! Men det skal ikke være så hurtigt. Jeg kan ikke lide, når du gør alle de ting. Du, jeg vil heller ikke have. Kan du ikke hjælpe mig lidt? Jeg har det lige faktisk godt. Mille! Man kan godt hjælpe, når man har sat en kasse, så hjælper man en anden. Og så hjælper de dem, som man hjælper. Skal man hjælpe alle sammen, dem som vi har brug for hjælp? Så hjælp mig. Skal vi gå hen til Mille og prøve at høre, om du ikke må få... Når det virker håbløst at finde ud af tingene på egen hånd, er det vigtigt at have en lydhør voksen i baghånden. Det var den der kasse, som den stod, og jeg kendte mig lige, hvad jeg sagde, jeg skulle bruge. Og Mille har bare taget den her, fordi jeg skulle have den. Kan vi ikke prøve at spørge Mille, om du ikke må bruge den? Mille, må hun gerne tage og bruge kassen? Nej, den vil jeg have. Men Mille, du har fået den her. Må jeg ikke lige spørge noget? Er de her to ikke ens? Nej, fordi den ene er lidt mørkere end den anden, og den her er lidt mørkere end den der. Jeg vil gerne have den, fordi den vil jeg have. Den vil jeg have. Må jeg prøve noget med jer? Prøv at lukke øjnene. Og så må I kigge. Hvilken en er kassen? Er det, tror I, det er den? Ja. Er I sikker? Mm-hmm. Jeg tror den. Du tror den? Jeg tror den. Jamen hvis I begge to, hvis du tror det er den, så får du den. Og hvis du tror det er den, så får du den. Jeg tror det er den her. Og du tror det er den. Se, så har vi løst problemet.
så har I en kasse med. Olivia, skal vi ikke prøve? Olivia, hvis du gerne vil have min flyver, så må du gerne. We need a teacher, because we need somebody who will indulge in Socratic dialogue with the small child and help him take his thinking where it will go. Help him move to his own conclusions about things and be interested in where things will go. Help him learn that it's worth keeping on trying at something. That's actually something that you can teach and demonstrate. Nej, men hvad sker der, når jeg så råber? Kan I huske, hvad jeg gør? Lukker I lige ørerne op ad gang? Er I klar? Ja, men jeg vil godt bede jer, at vi samles, tæller til tre, siger, værsgo at spise, men med små stemmer. Okay? 1, 2, 3. Værsgo at spise. Hvad er det, du spiser? Peanut butter. Det har jeg også. Skal lige høre her. Må man godt løbe herinde? Der er meget mange børn herinde. Nej. Hvad sker der så, hvis man gør det? Så står man inde i hinanden, og så slår man sig. Og hvad er det, jeg gør så, når I gør det? Kan I huske det? Så laver jeg fangearm, og så siger jeg så, at hvis I skal løbe stærkt, hvor skal I så løbe stærkt henne? Sådan. Det er nemlig rigtigt. I er bare hammer gode. Må man godt sådan sige til de andre, at din tegning er grim? Hvorfor må man ikke det? Fordi så bliver man ked af det. Hvad gør man så? Siger det til voksen. Jamen, behøves man at skælde ud? Nej. Nej. Hvad kan man sige? Man kan sige, at man kan da være med det. Okay, ja. Men hvad med børnene? Kan de sige noget til hinanden selv? Mhm. Chili, hvad gør du, hvis der er nogen, der siger, at din tegning er grim? Det er en til voksen. Hvad med dig, Agnes? Hvad gør du, hvis børnene siger, at din tegning er grim? Til at holde op. Ja. Og hjælper det? Nogle gange, men nogle ikke gange. To. Ja. Bliver I gale eller kede af det, eller hvad sker der? Man spiser en gulerod. Ved du hvad? Så stopper jeg har ikke lyst mere. Fordi så kan du få lov til at spise for dig selv. Nu stopper du. Har du forstået det? Ja, men tak. Children in that age group need to see the things we want them to develop being demonstrated. If you want children eventually to be interested in books, you need to do lots of reading and be seen to do lots of reading and to know about books. You're not yourself going to think, I wonder why it looks as if there's more sand in this pot than there is in this pot. But if a teacher were to say to you, which of those pots has got the most sand in? You may be off on an exploration that will take you the rest of the day and last you the rest of your life. And er det flot, det vi tegner? Jo, den synes jeg er sjov. Den er flot. Men jeg siger, det ikke er flot. Når man har noget grimt at sige, skal man ikke sige det. Når man har noget grimt at sige, skal man ikke sige det ude til nogen. Forstår du det, Clara? Men nogle gange siger det flot, og nogle gange siger det ikke flot. Så siger det også i dag. Man skal synes, at jeg skulle ikke have sagt det der. Jeg kunne godt have blivet ked af det. Men det gør jeg ikke. Jo, det gør hun faktisk, hvis du synes, den er grim. Hvis du synes, den er grim, klar. Så hvis du har noget grimt at sige. Nu kan jeg ikke høre på med det her grøn. De fleste børn suger hurtigt til sig og lærer de sociale spilleregler, men det gælder ikke alle børn. En del forskere mener, at de store børnehavebørn trænger til en mere struktureret hverdag med læring, end der er tradition for i Danmark. Men hvis der både skal være plads til leg og til at lære bogstaver og tal i børnehaven, så skal rammerne også ændres. Det er således, at når børn når 3-årsalderen, så har de faktisk både lyst til og brug for og lære en masse ting, ikke bare socialt, men også i den mere intellektuelle gade. Børnehaverne kunne bidrage meget mere og mere systematisk til læring, vi gør i dag,
Det er noget, som mange synes er forkert, også inden for pædagogernes egen verden, fordi man mener, at daginstitutionerne der bliver skolificeret. Og der har vi altså desværre et dilemma, at der altså er nogen, som synes, at det er forfærdeligt, hvis der kommer mere læring ind, samtidig med, at vi kan se, især hvis vi kigger til udlandet, at der faktisk er mange gode takter i at bringe noget mere læring og noget mere struktureret læring ind i daginstitutionerne, end vi har i den danske eller, skal vi sige, den nordiske model. Du må ikke smide papir i skakten. Det er forbudt. Ikke også? Jo, det er. Jamen, det må jeg godt sige til dig. Nogen vil sige, at det er gammeldags at arbejde med struktur. Jeg har svært ved at se, at der er nogle børn, der mister noget ved, at vi går over til en mere struktureret pædagogik. De børn, der trives bedst i dag i den pædagogik, vi har, det er dem, der kommer fra de gode hjem, der har lært reglerne, som er hurtige til at lære tingene, der får støtte hjemmefra. Det er ikke sådan. Danny, du må ikke tage penslerne. Jo, jeg må, du må sige til. Ja, men du må ikke tage dem. Ja, jeg vil gerne male nu. Nej, du må ikke tage pensler. Jeg siger det til Sten til dig. Du siger nej, fordi jeg tog den fra dig, fordi du ikke måtte. Jo, jeg må. Jeg spørger du. Jeg siger det. Ja, men Danny, vil du være faktisk... Jeg ved godt, du ikke kan forstå helt reglerne. Det er fordi, vi snakker dansk. Næsten alle, ikke? Og så er det fordi, man ikke må røre penslerne. Jeg skal bare male i hovedet, så bagefter ligger jeg tilbage igen. Ligesom jeg kunne med Hanne. Jeg skal lige sige noget til Tove. Så har vi et særligt problem over for vores nydanske børn, som hjemmefra måske er vant til noget, der er enormt meget struktur på, og med autoritet og disciplin, og far bestemmer, og pigerne er i køkkenet. Når sådan nogle børn de kommer ind i en institution eller en skole med den meget løsere struktur, vi har, så vil de ofte blive ganske forvirret over det, der sker, og ikke kunne forstå det, og derfor reagerer uhensigtsmæssigt i en lang række situationer. Ja. Det var fordi Danny rørte penslerne, og det må man ikke. Jo, og så sagde han, at han ville sige, at jeg rørte ved dem, men jeg tog dem bare fordi man ikke måtte. Men jeg skulle lige selv bagefter skulle jeg have mal i sit hus, og bagefter skulle jeg lægge dem tilbage igen. Men det må man faktisk ja. Ikke. Hørte du ikke, Sofie sagde, at man ikke måtte tage penslerne? Nej, jeg ved det godt. Men det er nu Sofie og mig bagefter. Men Danny, hvis du godt vidste, at man ikke måtte tage penslerne, hvorfor gjorde du det så? Det vidste jeg ikke.
Det viser jeg ikke. Der er en del ting, som vores dannelsessystem ikke lever op til i dag. Der er en gruppe børn, som mistrives i den frie struktur, vi har i dag, som i højere grad har brug for, at der er nogle rammer for blandt andet for den sociale adfærd. Kom, Frederik. Agnes siger det til en voksen. Hvad siger hun? Hun siger det til en voksen, at William kalder. Lukas! Du skal lade være med at slå, William. Det kan jo simpelthen ikke være bekendt. Vel? We can do a great deal to teach children in this age group how to behave, and there's quite a lot of research evidence that we must. Children who go into school lacking these kind of basic social playground skills tend to be rejected by other children. They tend to be the children nobody picks for teams, nobody wants to sit next to. And if they are in this way social outcasts, often they stay that way. You may end up as the antisocial gang. I dag. Isabella, August A, ja. Esther, Chivak. Barnet er nu blevet til drengen August. August går i 0. B på Fjordsgade skole i Aarhus, og han skal lære mange nye færdigheder på en helt anden måde, end han har prøvet før. Trivsel, leg og udfordring er nøglerne til den gode læring. Moderne og kreative læreprocesser er inspireret af børnehavens leg. Det gør overgangen til skolen til en god oplevelse, hvis man kender reglerne. Først skal man slå på det bogstav, som der starter med de ord, hun siger. Det er nemlig fuldstændig rigtig flot forklaret, August. Så skal vi have en mere. Det kan for eksempel være... Pauline? Okay. Jeg siger nogle forskellige ord. Hvis jeg nu for eksempel siger... ørn. Begynder det med U, begynder det med Ø, eller begynder ørn med Æ? Den du tror det er, det skal du slå på det bogstav. Okay, er I klar? Godt. Jeg siger for eksempel ørn. Ej, hvor I skrabe. Jeg plejer at sige, at den gode undervisning er også en leg. I hele taget er leg en væsentlig del af det overhovedet at lære at blive menneske, når... børn opdager rollelejens betydning, eller når voksne gør det og klæder sig ud i alle mulige gevandter og drønner rundt i skove og leger hobbitter og andet godt, så er det i virkeligheden læreprocesser. Så siger jeg æble. Mads Hermansen forsker i pædagogik.
Hans arbejde med at forbedre undervisningens kvalitet er meget brugt i både skoler og erhvervsliv. Mads Hermansen har for nylig undersøgt lærerens betydning for at skabe den bedste læring hos børnene. Læring handler om, at man selv skaber eller selv konstruerer, som vi siger på mit sprog, så konstruerer man en forståelse, en sammenhængsforståelse, der giver mening, hvor tingene bliver koblet sammen. Så nu må du føle dig. Okay. Du behøver ikke at lukke øjnene. Først en streg, og så en streg. Og bag. Ja. Jeg tænkte nok, det var vildt svært, fordi så kan det være, at du rørte en af, og så troede du, det var sådan et mærkeligt bogstav. Det er sådan, vi to. Fordi det netop er leg, så er det så uforpligtende, så man kan komme helt derud, hvor man udfordrer sig selv til det yderste. Så nu må du gerne. Når man er kommet igennem en erkendelsesproces gennem hårdt arbejde eller møje, som jeg jo så kalder det, så sker der vældig ofte det, at man nu med den nyvundne indsigt begynder at eksperimentere eller lege med den nyvundne indsigt. Det ser man tydeligt hos børn, der har fået en ny kompetence. Når de har fået denne nye kompetence, så siger de, kan det her bruges til noget andet? Og så begynder de at lege med det. I dag? Nej. Var det? Jo. Nej, og du har ikke flere her tilbage. Hvad var det? Et kok. Kok! Jeg tror, det var. Ja. Et æ. Okay, godt. Vi kan hjælpe børn til at skabe den forundringsproces og den sammenhængsproces, der gør, at nå ja, det der hænger selvfølgelig sammen med det der, der hænger sammen med det der, der hænger sammen med det der. Hold kæft, det er jo sådan, det er. Når man har konstateret det, så glemmer man det aldrig. Yes. Nu får du level. Nu tror jeg, vi vinder. Nå jo, den hedder jo IT. Nej, den hedder IT. Simshop. Chim. IT. Nu dør den. Ja. Menneskers måde at være i verden på er simpelthen limet sammen af vores evige tendens til at skabe mening i hvad som helst. Det er faktisk den vitale læringskraft overhovedet, at vi skaber sammenhæng mellem noget. Det er faktisk en af de rigtig gode argumenter for, at en række af de som om situationer, man kan have foran et tv, eller man kan have foran et spil, et computerspil sammen med nogen, faktisk er dybe læreprocesser. Selvom det ikke handler om nogen virkelighed, men man lærer selvfølgelig af det. Nej, ikke så, Marcus. Jeg kunne godt sådan, du... Nej, no. Tryk nej. Ja, og så tryk igen. Indtil jeg siger stop. Stop! Og så hen. Vi er jo som personer meget forskellige, og det, der er udfordrende for den ene, er jo ikke udfordrende for den anden. Når man skal udfordre, så skal man i virkeligheden kende sine elever, eller sine studerende, eller sine børn. Og så er udfordringen jo at få stillet det spørgsmål, der gør, at barnet, eleven, den studerende, selv tager den udfordring op. Flot. Godt. Er du enig i det? Det er godt, August. Det er helt rigtigt, du er enig i det. Det er godt, men... Jeg gør det. Så er det rigtigt. Du ser på spil på rigtigt. Flot. Det er vildt sjovt. Læring er jo tit en udfordring. Det at få koblet noget nyt, der ikke passer sammen med det gamle, kræver, at man i et vist omfang skal overskride sig selv. Derfor skal undervisningen både være omsorg og udfordring. Jeg viser, hvad man skal. Se her. Her er der.
3 plus 3, hvad giver det? Det giver 6. Så du skal trykke på 6. Det er det, du skal. Det er plusregnet. Vejen til god læring går både over stolen i skoleklassen og på gulvet i gymnastiksalen. Et af de bedste brændstoffer til ny erkendelse og god hukommelse kommer gennem bevægelse og fysisk energi. Man kan nemlig lære meget mere end idræt ved at løbe rundt i en gymnastiksal. Lige om lidt. Nogen får konsonanter. Nogen får S eller T. Jeg fik også Å. Læreren er rasende vigtig for læreprocessen. Prøv at høre her, så hvad I skal. Det bliver lidt svært. Det er første gang, I skal prøve det. Så skal vi stave. Ja, det er rigtigt, August. Så skal man prøve at se, om man kan rette ud. Hvad er det for et ord, man kan lave? Når man har med pædagogiske processer, eller ledelsesprocesser, eller opdragelsesprocesser at gøre, så handler det om, at man skal være lydhør. Lydhørheden går på, at man skal være lydhør over for, hvor er det lige netop det her barn, lille barn, stort barn, eller forvokset barn, forklædt som voksen, skal udfordres, sådan så det kan tage sin egen udfordring på sig. Prøv at se her, når musikken stopper, og jeg løber hen til for eksempel til alle. Jeg skal finde et rødt bogstav, for jeg har en blå konsonant. Så står vi lige og kigger lidt på den, og tænker, hvad søren må det her, det kan sige? Er der nogen, der kan hjælpe det? Så siger man lyden på ens bogstav. Og hvad er din lyd, Anne? Og min den. Og så hvis mig og Anne, vi ikke rigtig... Det er lydhørheden. Styringen er, at man selvfølgelig som leder, opdrager, eller forældre, eller pædagog, lærer, sørger for, at når tråden knækker, og det gør den, når man udfordrer, så må man sige, jamen, vi tager den en gang til, vi kører en gang til. Så går det amok! Hvis man skal have succes i skolen, kan man sige, at det handler for så vidt om det samme, som det gør i børnehaven. Det handler om, at man skal ses, man skal udfordres, og man skal have ret til at være der. Succesen afhænger af, om man får selvværdsfølelsen med. Så bytter vi, så vi får et nyt bogstav. Og det er det, der også viser sig i vores undersøgelse at give de bedste faglige resultater. Det er de børn, der får et godt selvbillede, en god selvopfattelse og en god fortælling om at gå i skole. Man skal ikke bare noget. Hvis vi skal se på, hvad vi kunne lave om i uddannelsessystemet i dag, så kunne man gribe i det væsentligste problem først. Og det væsentligste problem er, at rigtig meget undervisning starter fra abstrakt og ender forhåbentlig på et eller andet tidspunkt med noget praktisk. Man skal simpelthen gøre det den anden vej rundt. Hvis vi indrettede uddannelsessystemet sådan, så ville vi i et større omfang også kunne appellere til dem, der synes, det der med at uddanne sig, det er noget mærkeligt, voodoo-agtigt noget, som ikke har noget som helst med virkeligheden at gøre.
Hvad er det for nogle rammer, vores barn bliver placeret i? Hvordan ser der ud derhen i skolen? Er der rent, lyst og luftigt, eller det modsatte? Er der plads til alle eleverne i klasseværelserne? Har læreren plads nok til at igangsætte flere aktiviteter på én gang? Er der for varmt til at lære noget, eller begrænser indretningen, trivselen, omsorgen og udfordringerne? Hvordan ser det ud på jeres skole? Det blev betragtet som et kæmpe civilisatorisk fremskridt i 1800-tallet, da man gik fra at pine folk, sætte dem i gabestokke, rive hænderne af dem, til at berøve dem deres frihed. Og man gik så vidt endda, at man indrettede fængslerne med det henblik, ikke blot på at straffe og overvåge, men også at forbedre det. Så man kaldte det et forbedringshus. Meningen var her, at man skulle have en art pædagogisk indsats. At forbedre folk og give dem mulighed for at leve et liv, hvor de ikke ender i kriminalitet. I den forstand er fængslet en form for skole. Så er spørgsmålet, er skolen også en form for fængsel? Og der er mange børn og unge, der husker deres skole som et fængsel. Og derfor har oplevet, at deres frihed blev taget fra dem. Og at de ikke fik noget igen. Danske skoler i dag bygger på mange måder på et temmelig forældet læringsbegreb, hvor man sidder i klassen, som man sidder i kirken, og så kan man så i øvrigt kun have den placering. Lokalerne er ofte for små, 45-50 kvadratmeter til op til 28 børn, og det passer ikke med moderne læring. Der skal være nogle muligheder for noget anderledes. Man må nok sige, at omkring 70% af de danske skoler i dag er faktisk ikke indrettet til at skulle være et lærested af den slags, man skal lære i dag. De er indrettet efter normer, som var gældende for 100 år siden. Og mange af skolerne er jo også 100 år gamle. Det, der skal til for, at man kan differentiere undervisningen, det er, at man er i stand til at splitte klassen op i nogle mindre grupper. Så hvis man tror, at man får noget ud af læring, hvor man sidder helt stille og roligt i 45 eller 50 minutter, så må man sige, at det kan man ikke. Det kan man dårligt for voksne, og det kan man slet ikke for børn. Så der er brug for variation. Hvis vi ser på, hvordan børn opfatter de rammer, som skolen udgør med hensyn til arkitektur og til indeklima især, så er børnene nok mindre bevidste om rammerne. Og de klager ikke på samme måde, som de voksne gør i kontorarbejdspladserne. Men de har jo heller ikke selv valgt den skole, de går på samme måde, som vi vælger en arbejdsplads. De er placeret der, men på et tidspunkt kan de jo godt mærke, at de bliver trætte i hovedet af, at når det er for varmt, og der er meget indelukket luft. Der gik vi så ud i nogle 4. og 6. klasser og forbedrede indeklimaet. Altså dels øgede vi ventilationen, og dels sænkede vi temperaturen fra beskedne 25 grader ned et par grader ned til 20-22 grader. Så det var de interventioner, vi lavede.
Resultatet var meget interessant. For nogle test over 15% bedre præstation, når indeklimaet var i orden. Der er ingen tvivl om, at får vi bragt det her i orden, så vil vi få børn, der er mere motiverede og forhåbentlig vil lære noget mere, endnu mere i den tid, de går i skole. Og det skulle jo gerne være til gavn for os alle sammen på et tidspunkt. Filippa. Filippa er 11 år gammel, og hun går i 4. klasse på Bordings Friskole. Trivsel og god social kontakt er stadig afgørende for kvaliteten af børnenes læring. Men trivsel kommer ikke af sig selv. Filippas klasse har skiftet klasselærer 4 gange på 5 år, og flere forældre er bekymrede for klimaet mellem især pigerne. Vi skal følge et forsøg på at hjælpe pigerne til at blive bedre til at inddrage hinanden i fællesskabet. Metoden er rollespil, styret af en professionel skuespiller. Det, man skal lære i skolen, er i virkeligheden på to planer. Der er dels det, vi voksne vi sådan officielt har tilrettelagt, at det er det, børn, de skal lære. De skal over og lære at læse og skrive og regne og opføre sig ordentligt i gymnastiktimen osv. Og så er der det andet perspektiv, som er knap så synligt, men som er lige så stærkt. Og det er jo, at der foregår en meget vigtig social dannelse i skoletid. Skoleelever lever jo ikke bare et lærings- og skoleliv, de lever et helt børneliv derover i 9 år. Helle Rabøl Hansen er en meget anvendt forsker i børns trivsel. Hun arbejder også som rådgiver og foredragsholder. Helle Rabøl Hansen forsker i metoder til forebyggelse af mistrivsel og mobning. Mange piger er ekstra meget opmærksomme på det der med, hvad andre mener om mig. Og der kan man så sige, at det er nærmest banalt, at hvis pigerne er enormt optaget og anspændt i et anstrengt med pigeklima, så er der simpelthen ikke ro og overskud indeni til at tage imod den mere klassiske, traditionelle undervisning. Nemlig det er alt det, læreren står og siger noget om. Eller det, der står i min bog, eller det, som jeg skal skrive ned på papir. Det er sådan en hæk, som har spist noget kul eller noget. Ej, jeg prøver at se til jer. Hvad laver du? Jeg får sådan en larm. Sådan opfører man sig da ikke. Det er så svært for os voksne, når vi kigger ind på de der piger, og finder ud af, hvad der faktisk foregår. Og jeg tror faktisk, at vi voksne, vi kan være lidt opgivende, men også lidt negligerende over for det, fordi vi tænker, men det er noget barne- og pigefnider, ikke? Men i det der barne- og pigefnider, der begynder også at ske en mere kodet form for udstødelsesmønstre. Jamen, nu laver vi lige den her lille pinkklub, og man er altså kun medlem af pinkklubben, hvis man lige har det og det og det og det. Jeg tror, det mest centrale overhovedet i deres liv, det er den sociale fællesskab. Det er derfor, de går i skole simpelthen. Hvis du spørger deres hoveder, går de i skole for at lære noget. Hvis du spørger deres hjerter, så er det deres venskaber, de går i skole på. I 4. B bliver der taget nye og utraditionelle metoder i brug. Sammen med skuespiller Rikke Bentsen skal pigerne selv lave små stykker om problemer fra hverdagen. De spiller små rollespil under andre navne, så tingene ikke går for tæt på dem selv. Og de skal diskutere undervejs, så de kan lære at passe bedre på sig selv og hinanden. Jeg hedder som sagt Rikke Bentsen, og jeg er skuespiller. Og de sidste mange år, der har jeg arbejdet rigtig meget med sådan noget her, med hvordan man kan bruge teatret til at kigge på sin hverdag og sin dagligdag. Vi skal arbejde med noget, der handler om det der med at være udenfor og være indenfor. Altså, er man veninde, eller er man udenfor, eller er man inde i gruppen, eller er man uden for gruppen? Hvad er det for nogle roller, vi har i sådan en pigruppe? Sådan som vi kommer til at arbejde, der bliver det jeres historie. Det bliver det, som I fortæller. Det bliver det, som I ved af jeres dagligdag, og det, som er jeres problemer og overvejelser. Så jeg vil starte med at stille jer en hel masse spørgsmål omkring det her, som vi skal arbejde med i dag. Jeg skal spørge, når I har problemer her, eller noget, der er mindre sjovt, eller noget, der er udfordrende, som er svært og sådan noget. Hvad kan det så være? Hvad er det? Ja. Man skal hjem til en anden sted efter skole, hvor der er nogen, der bliver ked af det. Okay, nu begynder jeg at skrive op, fordi de her ting, som I kommer med nu, det er måske noget af det, vi kan bruge, når vi skal lave nogle scener. Det kan være svært for pigerne at lukke op for hinanden, når det handler om følsomme ting.
Derfor er rollespillet en mulighed for at nærme sig de ømme punkter i pigelivet, uden at det gør for ondt. Philip, har du havde hånden oppe? Ja, der var også en fra klassen, som så nærmest fravalgte mig, fordi at jeg havde ringet til hende dagen inden og spurgt, om hun kunne lege. Det kunne hun så ikke, hun skulle ride og sådan noget. Og så blev jeg jo sådan, selvfølgelig, jeg blev fravalgt. Så at blive fravalgt, er det rigtigt? At blive valgt fra? Altså den varme, hjertelige fortrolighed, der kan være imellem piger, kan på et splitsekund vendes til at blive kugler, projektiler imod hinanden. Og det bliver jo ekstra følsomt, når jeg lige har fortalt en veninde om min dybeste hemmelighed og er positiv og negativ art, at de hemmeligheder pludselig bliver trukket frem og bliver brugt imod mig. Okay, nu skal I høre. Det I skal nu, det er, at I skal prøve at fortælle historier til hinanden. Og der er selvfølgelig ikke nogen, der bestemmer lige præcis, det skal være den historie. I skal prøve at høre, hvad hinanden har at sige om, hvor det her det er svært med, at der kan være en uge fra en stor gruppe. Prøv at lytte lidt til hinanden, og så blive enige om, at det der, det kunne være en god situation. Okay? Altså sådan noget, hvor man skal hjem til hinanden, og så, ej, du må ikke komme hjem. Min mor siger, der kun må komme 1, 2, 6. Der kunne komme 6, når vi er 7, så desværre går vi ikke. Ja, det kunne vi også, altså sådan noget, lave en situation, ligesom hvor vi aftaler et 12 frikvarter, og så er der en, der bliver holdt udenfor. Pigerne finder på idéer til at spille en velkendt situation. Den store gruppe aftaler at lege sammen, men der er en pige, som ikke er så velkommen blandt dem. De øver sig i at holde hende udenfor med hvide løgne. Som så ofte i virkeligheden er der en flok og to hovedpersoner. Den ene er dronning, og den anden er udenfor. Det at skulle prøve at spille en anden kammerats position, og det kunne være dronning hofcirkler, hvor man nu er ovenpå og nu er nedenunder. Det kan være en god indledning til en snak om netop, at der er tale om positioner og positionsmagte. Hvis for eksempel den voksne tror, at man kan intervenere i mobning ved at finde en good guy og en bad guy, ikke? Så må man tro om, for det er langt mere kompliceret. Fordi nogle gange, så tager du dronningekronen på, og nogle gange er der nogen, der tager den af dig, og så må du have en anden position. Og hvis et rollespil kan synliggøre den kompleksitet, så tror jeg, det er et rigtig godt redskab. Hej. Jeg tænkte, skal vi ikke med i Kongens Have? Okay, lad os lige prøve at tage den lille bitte bid igen. Bare lige hurtigt. Hvis du kommer ind igen, og hvis du, Philip, tænker dig som dronning, så er det noget med hej. Det er noget med højt og tydeligt. For ellers så får de også et tydeligt tegn om at stoppe. Okay. Hej, Pia. Hej. Er vi ikke med i Kongens Have lige efter skole? Jo. Men skal vi ikke også spørge Amalie, om hun ikke er med? Hun er altså helt vildt irriterende. Hende gider jeg ikke at have med. Hvorfor? Hvad gør hun? Hun plager så meget. Ja, det er så irriterende også. Ja, det er så irriterende. Vi skal bare i Kongens Have. Må jeg ikke komme med? Vi har kun 5 klipper i 10, altså. Men jeg kan jo cykle. Du kan ikke følge med bussen. Men jeg kan jo bare stoppe, når jeg skal. Du kan jo ikke finde os derovre. Og hvis vi nu vælger, at jeg skal cykle, når bussen kommer. Ja, hvis vi vælger, at jeg skal cykle, så ringer alligevel lige om lidt. Den form for udstødelse, det er mobningens kerne. Du er udstødt af dine egne. Det vil sige et rum, hvor du er til stede fysisk, er du alligevel ikke med. Den form for udstødelse, den æder simpelthen ind på din livsløb. I den næste spilsituation bytter hovedpersonerne roller. Dronningen bliver til underhund og omvendt. Rikke Bentsen hjælper pigerne til at spille præcist, så de kan mærke, hvad det vil sige at befinde sig i de forskellige roller. Ja, prøv lige at lade os lige stoppe her. Fordi det, jeg godt kunne tænke mig, det var at gøre det her moment, det her øjeblik, lidt længere. Lidt mere sådan, svært. Så hvis du, når hun spørger, jamen kan jeg så ikke være med? Hvis du så lige giver et kig på jer, ikke? Du kigger lige på dem, sådan ligesom for at sige, vi er en gruppe. Og så går du tilbage til Siret, og så siger du, nej, det er ikke så godt, fordi bla bla bla, ikke? Ja, hvad du nu kan finde på at gå undskyld. Og så kig lige lidt mere på hinanden. Lad være opløsning for hurtigt, og så må du sige, du må opgive. Og så må du bare sige, okay. Og der er du ked af det, ikke også? Så vi tager lige det hele en gang til. Og så har vi de konsekvenser, vi kan måle. Vi har de store sundhedsskoletrivselsundersøgelser for WHO-undersøger, der viser, at børn, der siger ja til, at de bliver mobbet, det er også dem, der er mest syge. Det er også de børn, der har mest livsled. Altså det vil sige,
sorte tanker om livet, ikke? Altså, har jeg overhovedet mening her i livet, og var det bare lige meget, hvis jeg ikke levede, og så videre. Laura, du sagde, altså, at du ikke kunne lege. Det var fordi, at min mor sagde, at baseball var aflyst. Må jeg så godt komme med, måske? Vi var også voldsomt optaget af de meget synlige aktører, ikke? Hvem mobber, og hvem går det ud over? Har vi nogensinde for alvor kigget på en stor mellemgruppe, som de fleste af os egentlig er i? Har vi nogensinde spurgt, jamen, hvad betyder det for mig, for min selvudvikling, at jeg også har siddet og været bange for de ting, og derfor har afrettet mig, har undertrykt nogle sider af mig selv, har socialt tilpasset mig på en særlig måde, der måske gør, at jeg kunne blive lidt ukritisk over for konflikter. At jeg vælger hele tiden at være neutral i stedet for at gå ind i det, at jeg ikke rejser mig op for andres krænkelser. Det er bare for at give nogle eksempler på nogle teser, jeg har om, hvad fører mobning med sig? Hvad er det for nogle mennesker, vi sender ud fra skolen, der har været igennem de her ting? Og der er det altså ikke kun den, der er ramt direkte. Alle kan se, at det er Leila, der er offer. Det er altså også Victor, som man umiddelbart synes har fungeret. Han kan altså også have nogle, skal man sige, en social bagage fra de her oplevelser, som præger ham som menneske. Det er meget vigtigt. Pointe. Må jeg spørge om noget? Med de ting, vi har arbejdet med, det her med at være udenfor og indenfor, om I genkender de her spil, I har set? Ja, hvem siger mm? Du kan godt genkende, at det er sådan noget, der sker. Ja, nogle gange, ja. Ja. Når nu I går tilbage i jeres klasse, og vi har lavet det her. Kan I tage noget af det her med jer, som ja. Vi har kigget på her? Du siger ja. Hvis man ligesom var en af dem, der var blevet holdt udenfor i de der teaterstykker, ikke? Ja. Så kunne man sådan tænke på, fordi nu har vi så og snakket om det, at så er det ikke særlig rart, hvis det sådan skete i virkeligheden for en af de andre. Nej. Altså, hvis man selv gjorde det for en måde. Nej. Og det tror du vil komme mere til at tænke på nu, eller hvad? Mm. Forestiller jeg dig noget som helst, den, der bliver holdt udenfor, kan gøre? Filippa? Kom ind i det, vil jeg sige. Må jeg ikke komme med hjem også? Så simpelthen bare spille sig selv på banen og sige... Og insistere på det, måske også. Og insistere? Hvis de andre siger imod. Altså ikke give op. Ej, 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 ikke give op. Så det er mere noget med at insistere på at være med. Og så er den konsekvens, vi ikke har undersøgt til bunds endnu. Hvad betyder det egentlig, helt nede i din sociale menneskedannelse, at du har gået i en mobbeklasse? Hvad betyder det for den måde, du går i konflikter på den måde, du ser andre mennesker på, for den måde, som du agerer som menneske i det sociale rum. Og det er en social-psykologisk konsekvens. Hvis man så kunne sige det lige ud, og så sagde de, altså så ville de jo nok ikke svare, så sagde de jo nok bare, at det var fordi det der med buskortet, ikke? Ja. Så ville jeg da ikke have lyst til at skulle tage med dem, fordi så ville jeg da kunne vide, okay, men det er fordi, de ikke vil have mig med. Så på den måde kan man godt sige, at uden andres hjælp er det svært at blive ved at spille sig selv på. Ja, fordi at man har jo ikke lyst til at være sammen med nogen, der ikke har lyst til at være sammen med en. Da udstedelse om mobbningen giver et ringe børneliv, så vil jeg sige, at voksenansvar, det skal man bøjes uden i om. Og hermed mener jeg ikke, at den voksne i sig selv er en positiv rollemodel, fordi vi bærer jo også de her ting i bagagen. Men den voksne skal være den guide, den etiske guide, der kan stille de rigtige spørgsmål og opnå den nærhed, med eleven skal til, for at eleven føler sig tryg til at komme. Hvis det ikke sker, hvis der ikke er den relation mellem de voksne og eleverne i skolen, så får eleven en oplevelse af, at man skal klare sig selv her. Hvad er de voksnes ansvar i det her, når I går i skole? Ja. Der er nogen, der holder mig ude, for eksempel, så skal de hjælpe med, hvor jeg kan komme ind i et lejr. Det skal de voksne hjælpe med, ja. Så det skal de være opmærksom på. Jamen, tusind tak skal I have for den her leg og for de her dage, og tak for jeres hjælp. Det er godt. Ha' nogle rigtig gode skoledage fremover. Hey, pas på hinanden. Vi har nu oplevet barnets vej fra vuggestuen til skolens mellemtrin. Forskerne har undervejs peget på, at børns læring handler om meget mere end traditionel undervisning og klassisk faglighed. Vi har spurgt tre forskere, hvad de mener om vores uddannelsessystem. Bedømt med den målestok, hvordan klarer vores unge mennesker sig, når de kommer ud til internationale uddannelsesinstitutioner, så må vi sige, at det går ganske godt. Det går faktisk rigtig godt. Det problem, vi har i Danmark, det er nede i bunden af skalaen. Op i toppen af skalaen, der går det fint. De børn,
der selvfølgelig falder igennem mest oplagt, det er dem, der, om jeg så må sige, har svage spilleregler med hjemmefra. Den måde, vi har indrettet det på, gør, at vi skaber større social ulighed. Det er klart, at uddannelse er blevet en ny klasseskel i et dansk samfund, og et mere tydeligt klasseskel i et dansk samfund. Det er jo således, i hvert fald i Danmark igennem de sidste 100 år, at vi har ment, at skolerne var en vigtig institution til at bryde det, vi kalder den negative sociale arv. Det vi kan se, det er, det er ikke lykkedes. Det er slet ikke lykkedes. De sociale forskelle er større, end de nogensinde har været. Og vi kan se det såvel i PISA-undersøgelser som andre steder, og vi kan også se senere ud på arbejdsmarkedet. Så her har vi tabt. Der er vi virkelig dårlige. Så hvis man sætter nogle mennesker ind i et uddannelsessystem, som garanterer, at de bliver fiaskoer, så skaber man altså øjeblikkeligt, nærmest fra første dag, dårlige liv for dem. Det kræver, at man har et uddannelsessystem, som er i stand til at håndtere en bredere gruppe af mennesker på nye måder og på andre måder, end det vi gør i dag. Ellers så taber vi omkring et sted mellem en femtedel og en fjerdedel af en ungdomsovergang. Og det har vi slet ikke råd til, men aller værst, det er helt moralsk uacceptabelt. Barnet er nu blevet til Jonathan. Vi har fulgt ham gennem 2 år, fra efterskolen til gymnasiet. Hvordan har Jonathan selv oplevet sin rejse? Har han fået selvværd, sammenhæng og mening i livet, og hvad har han egentlig lært? Jonathan er en ung mand, som udmærket selv kan tale for sig, så det får han nu lov til, uden flere kommentarer fra eksperter. Lige nu befinder vi os på min efterskole, Astra 1. Det er det værelse, jeg bor på. Og lige nu, som I kan se, er der meget, meget rodet. Vi er kommet til at sætte en slæve en sofa ind på værelset her i nat. Fordi vi skulle se filmen på den her. Vi så King Kong, hvilket var en stor fornøjelse. Derovre i min seng. Det er nu blevet rigtig, rigtig sent. Så jeg tror, jeg vil stille og roligt gå i seng. Det gik rigtig dårligt med mig fagligt i 8. klasse. Egentlig ikke i forhold til min kunden, mere i forhold til min tilstedeværelse. Jeg gad slet ikke skolen på det tidspunkt. Der var ingen, der havde overlevet 1-2 dage i den folkeskole. Der. Man var bare færdig. Man var brændt ud fuldstændig. Efterskolen var bare fed, fordi at man oplevede nogle alternativer til, hvad der var sund fornuft i at lære. Jamen, man sad jo sådan set og blev overrasket i timerne. Og det var sådan set den største forskel for folkeskolen, tror jeg. Og det var altså det, der virkelig gav energien til timerne. På den måde var alle med. Stort set alle med, hvem end man ikke havde sovet. Alle lærerne på det sted havde noget helt unikt at byde på. Jeg kan huske en fantastisk lærer, der hed Lotte. Hun havde enormt stor energi til det projekt, jeg havde gang i. Det gav en opmuntring. Men verden er da også forunderlig på en eller anden måde. Jonathan, har du et forslag til, hvordan vi skal præsentere maden? Ja, vi skal lave noget vildt. Julian, hvor er Julen? Kan du ikke binde den her? Kan du ikke binde det her? Det var befriende. Jeg følte, jeg var sluppet fri for alt negativt lige pludselig. Jeg var i eventyrland. Det hele var bare skønt. Det er, hvad? Ostekage? Vi ringer med klokken. Ding. I dag skal vi have tomatsuppe. Med løg. Og til vegetarerne er der broccoli. Ja, lad os gå. Prøv lige at være stille en gang.
og samle energien lidt. Den snak, vi havde i går morges, den har rumsteret en del i hovedet på mig siden. Jeg kan huske engang min klasselærer i folkeskolen, i 9. klasse, spurgte mig, om jeg ikke frøs. Om jeg ikke skulle have en jakke på. En lærer på efterskolen havde fandme aldrig spurgt, om jeg skulle have en trøje på, fordi jeg frøs. Eller om jeg ikke frøs, om jeg så ikke skulle have en trøje på. Det havde de aldrig spurgt om, fordi det kunne jeg nok godt selv finde ud af. Jeg kan huske, de tit tiltalte os som kvinder og mænd. Vi opførte os ikke altid som voksne mennesker, men vi fik den tillid, at vi kunne nok godt veje og vurdere, hvad der var rigtigt og hvad der ikke var rigtigt. Hej, hej, god dag. Tak. Vi har vel alle sammen lidt et timeglas, der går lidt for hurtigt foran os lige nu. Tiden er bare gået stærkt. Rigtig, rigtig stærkt. Så der er ikke så lang tid tilbage, så jeg skal til at give slip på mine værelseskammerater og alle de andre dejlige mennesker der. Og lærerne og stedet. Vi havde eddermame med nogle fantastiske tider. Fordi du var så fucking fri. Du var fuldstændig ligeglad med, hvad folk nu så. Du var på ingen måde blevet færdig, at Julian og jeg, vi står og danser. Nøgne og svinger rundt. Og løber rundt fuldstændig. Ja, vi er frie, vi er frie. Og vi var bare fucking ligeglade. Vi var bare nøgne, det var bare krigen. Trods af, at der er så skønt, fredeligt og roligt og flippet andet, bliver det nu også godt at komme hjem til noget modernitet. Nu er det tid. Næsten. Vi skal jo. Ja. Jeg ser virkelig frem til den tid, der kommer nu. Og jeg er fuldt opladt til gymnasiet nu. Det er som om, at det her år det har bare stimuleret mig. I forhold til bare at vil vide noget og komme til at lære noget. Så jeg tror, at det bliver nogle rigtig, rigtig gode år at komme til at lære noget. Det glæder mig rigtig, rigtig meget. Første halvår var lidt kaotisk. Vi skulle igennem det her grundforløb, der den her nye form. Vi skulle igennem noget, der hedder AP, almen sprogforståelse, stod det for, og noget NVG. Nå, vi tager lige vores mobilnummerleje her til at lukke af. Okay, jeg starter lige med nummer. Kan der en dag i Jeg synes generelt, at lærerne er rigtig gode til at få en til at føle sig velkommen. Jonathan. 50. 50. 91. 91. 51. Igen? Ja, nej. Ikke igen. Så der er 50. 50. 50. 50. 91. Og 51. Så får man den sidste blok. 71. I gymnasiet bliver du nødt til at vise lærerne engagement, og at du har lyst til det, læreren
nu står og fortæller dig. Halvanden side. Det giver gode point, og man finder hurtigt ud af de der mønstre med lærerne. Hvor kan man lige få de ekstra point? Og hende og læreren kan godt lide, at man tager notater. Og ham her, han elsker sgu, at man rækker hånden op og så videre, så videre. Dem finder man meget, meget hurtigt ud af. Gennem sgu hurtigt lærernes sådan elsker, elsker ikke parameter. For sådan nogen har at være lærer. Jeg tror nemlig også, at jeg har fundet lidt op på nogle af dem. 7, 8, Bernal, forstående! For mig var det altså bare ikke den der eventyrverden, der åbnede sig. Den prøvede jeg sådan at finde ret hurtigt. Og søgte en masse steder hen, elevråd og diverse udvalg osv., hvor jeg ligesom kunne finde noget af det her eventyr, som jeg godt kunne lide. Velkommen til vores andet morgenmøde her i år. Det var fantastisk, men der var gang i så meget. Folk havde idéer til masser af ting på hvert elevrådsmøde. Der var faktisk rigtig, rigtig godt gang i det. Og så blev det faktisk skideskægt at være elevrådsformand. He broke down on the ward and lay down in a pool of urine. And what caused this breakdown? What? Sorry. What caused this breakdown? What caused? What was the reason for this breakdown? Because he was on the edge of... What pushed him to that edge? Oh, yeah. sorry, I can't answer that. No. Hvor de var for CCS. Ja, det var det der med konsekvenserne, var han med 4. Ja. Og hvem var det med 5. Så måtte de sælge sin arbejdskraft til slave. Slavekraft til byerne. Ja. Og det førte ligesom til et politisk uro i Rom, fordi det skete jo. Ja, det skete jo lige før. Før de så ejede de deres eget landbrug. Det er det ejersløbet. Så det var godt sådan. Det er politariet. Nu møder jeg bare den der mangel på, det eksotiske mangel på, at vi er lidt forskellige. Det er kraftedme konservativt anlagt. Røv til bænkundervisning. Og det er bare, hvad gymnasiet er. Langt hen ad vejen. Røv, kedelig røv til bænkundervisning. Det er sådan en røvkedelig menu. Det er en kedelig restaurant, vi sidder på, os gymnasieelever. Der er verdens kedeligste grå, udtørrede kiks på den menu. Og det er det eneste, vi sidder. Og vi sidder og tykker de her kiks, og vores mund tørrer ud af det. Det er ikke stand. På den står gør det ikke på en. Men trods alle de her kedelige og trivielle timer, så er der altså alle de her fester. Og det er ligesom det, man ser frem til. Hvor man ligesom får et afbræk for alle de her timer. Sige til jer, at lektierne skal læses. Og nogen har ikke bøger med, og der er sådan lidt kaos mange gange. Altså, jeg vil da sige, at det er en gratis gave i form. Det synes jeg da. Ligesom det er en gratis gave for os at have alle jer. Det er jo bare fantastisk. Så det var meget, meget alvorlige snak. Og nu skal vi videre til det faglige. Og det er noget, som... Man kan sgu ikke nå at lave alle lektier. Jeg kan ikke i hvert fald. Der er en pige i klassen, der brugte 17 timer på lektier. Jeg bruger 7 timer allerhøjst. Jeg har ingen mulighed for at kunne gøre det overhovedet. Nogle gange kan jeg simpelthen føle, at det,
Det er helt langt ude, hvad de kræver ind. Lærerne er iskolde over for, om vi kan nå det. Fordi at de har en lov, som de skal følge. Kan vi så ikke bare vide, hvornår vi skal møde? Det står derinde. Det står på fronten. Altså, jeg skal møde kl. 8. Og det så ikke så tidligt. Du skal være der til hver time. Ja, hvad siger du? Altså, hvis der ikke står nogen angivet fraværstimer, så er det bare en fejl i salgsystemet. Det er bare fordi, de ligger ekstra timer i perioden. Men det giver jo ikke mening, fordi den er på 4,1, den anden er på 13,41 lige pludselig. Hvordan kan den være steget, når jeg har meget flere timer? Det er godt, du kunne komme, Jonathan. Vi skal se lidt på de fravær. Er det ikke nogen overraskelse for dig? Nej, det er det vel ikke. Tusom, tallene er vokset noget igen. Det var ikke meningen. Hvad ligger der bag? Det er ligesom om, jeg mangler at blive tiltrukket afsted på en eller anden måde. Ja. Så efter at jeg har stoppet der med elevårsarbejdet, så kan jeg mærke, at der ikke den der magnet, som der har været for at komme hen, den der iver for at komme hen og opfylde et eller andet behov eller noget. Ja. Den er ligesom forsvundet på en eller anden måde. Jeg synes meget undervisning et eller andet sted er... Den er rigtig kedelig, og jeg synes, den er gammeldags på rigtig mange måder. Kan du give et eksempel? Jeg ved ikke, jamen... Jeg synes, det er synd at prøve at lære et sprog på en niveau, hvor det hele det foregår ved tavlen. Det der med, at man ikke... Det er ligesom om, undervisningen stimulerer ikke en på en eller anden måde. Langt den vejen, så opfører læreren sig sådan, jamen okay, det er elevernes eget ansvar ligesom at være med her. Og vil eleven ikke det, så er jeg sgu også ligeglad. Så underviser jeg bare for de to første rækker. Mm-hmm. Så det bliver til en dårlig time, altså? Ja, helt klart. Men der er for mange af dem. Hvor mange procent er der af dem? Hvor mange procent er det? Jeg synes, der er 75% af dem. Mm-hmm. Så jeg havde tænkt på, at jamen, kan det være fordi, at det er et dårligt gymnasium? Skal jeg skifte gymnasium? Er det bare det? Det er så glad for at gå i klassen, og har været glad for at gå på skolen og de aktiviteter, så tror jeg også, hold fast i det. Prøv at fokusere på de fag, du er god til, og så i hvert fald får læst det og får ligesom en god oplevelse ved at være omkring dem. Mm. Det er også farligt at opgive de andre fag. Man kan også se, at der er noget lidt selektivt over tallene her. Mm. Og nogle af fagene skal du til eksamen i her. Den onde cirkel er på vej til at vokse så stor. Mm. Og hvis du bliver ved med at vokse, så du risikerer at blive smidt ud jo. Altså, nu har du fået en advarsel, vi har haft en snak her jo. Så hvis det løber fra dig, så risikerer vi at sige, at du er kommet for lidt, så det kan fortsætte. Mm. Så min plan er at søge ind på Dansk Designskole. Så jeg skal i hvert fald have studentereksamen. Det er så ikke baseret på nogle karakterer, men jeg skal have studentereksamen. Det vil sige, at jeg skal igennem. Så et eller andet sted står der rimelig meget på spil jo. Og jeg synes, det er utroligt synd, hvis du holder op. Specielt hvis ikke du har en anden plan. Det andet er jo, at du melder dig ind og kræver lidt mere, altså overfor nogle lærere siger lidt om, hvad der gerne vil have, og prøver at være med, selvom det på nogle punkter er svært. Du er nødt til at gøre noget selv, jo. Okay? Mm. Det siger vi. Ja. Jamen... Jeg skulle igennem, jeg skal igennem. Jeg gider ikke at være der, men jeg må ligesom... Find nogle måder, jeg har lyst til at være der på. Jeg tjekker lige op på det gyldne snit. Jeg skal finde ud af, hvad fanden der lavede det. Eller så det. Ej, det må sgu da være Archimedes. Der står, han er matematiker og alt muligt. Hun er til en normal og trække et spørgsmål. Det vil jeg gerne have. Ja. Ja. Okay, godt. Så lad os se. Hvad nummer? Er det nummer 8? Hej. Goddag. Hej. Hvad er sådan? Ja. Og...
Jeg glæder mig til at være færdig, få min skide hue, hænge den op på væggen og være stolt af den. Og så smage på livet. Kom i gang med de ting, jeg virkelig brænder for. Vi gik meget godt. Vi kom rigtig mange ting, så du får 12. Yes! Fedt, mand. Ja, så tillykke med det. Tak skal du have. Jeg fik 12. Ja. Tak. Skal du have. Hvad så? Efter de 10 års folkeskole og 3 års gymnasiegang, så har jeg en følelse af, at jeg er blevet dannet på mange ledere og kanter og fået en masse fed viden. Det er jeg evigt taknemmelig for. Men jeg sidder alligevel også tilbage med mange episoder, hvor jeg tænker, hold da kæft, hvor kunne man have gjort det her mere interessant. Og nej, hvor ville jeg have lært meget mere, hvis det var blevet givet til mig på en anden måde.